I mit møde med mange ledere, så sker der ofte det, at de fortæller mig om, at de har et team, hvor der er udfordringer med teamet. Det har vist sig, at de måtte skifte 1 eller 2 medarbejdere ud, og det er de faktisk været ret trætte af. Sådan grundlæggende så består et team jo af en række individuelle personer. Det, der ofte sker i teams, hvor de ikke fungerer, det er, at man får fokus på en enkelt person, og så tænker man, det hjælper at skifte den person ud, for vedkommende fungerer jo ikke ret godt i teamet. Så skifter man vedkommende ud, og det, der så sker efterfølgende, det er, der bliver et nyt offer, som får den rolle, som vedkommende, der bliver skiftet ud, havde. Så starter man egentlig forfra. I stedet for at skifte ud i teammedlemmer, så skal man mere kigge på, hvad er det egentlig, der gør, at det her problem opstår. Og det er faktisk ikke det enkelte medlem, der er problemet. Det er måden, teamet fungerer sammen på, der er problemet. Når jeg så efterfølgende arbejder med de team, der ikke fungerer, så viser det sig faktisk, at de mangler en indsigt i hinandens behov og hinandens personlighed. Så en af de værktøjer, vi bruger, når vi arbejder med team, er forståelse for hinanden, f.eks. gennem en DISC-profil eller en MBTI-profil eller andre tilsvarende værktøjer. Det hjælper dem til at forstå hinanden, det hjælper dem til at respektere hinanden, og dermed får de fremadrettet et bedre samarbejde.